Goddag derude. Ja, jeg synes, at jeg sidder og svarer igen og igen på de samme ting inde i gæstebogen. Og så tænker jeg, at det må være fordi, at vi ikke er gode nok til at forklare rigtigt, hvad man skal gøre, når hunden den bider. Øh, vandet den bider. Og øh, der er jo kun... Der er jo ikke så mange ting, man kan gøre. Altså, jeg kan jo selvfølgelig lave en masse videoer, og så vil I stadigvæk tror jeg, stille de samme spørgsmål, fordi at det er en stor irritation. Men det er sådan at nu engang, når man får en valp, så vil den altid bide og nap øh, fordi det, den smager sådan set med munden. Og øh, nogle valpe gør det, altså nogle raser gør det mere end andre, og nogle valpe gør det mere end andre, fordi det kan også komme lidt fra, hvor øh, for avleren for eksempel, øh, hvordan hunden har haft det der, og hvordan, hvad de har haft at lege med, og hvordan, øh, hvordan moren har været. Så der kan også ikke noget der, altså grund til, at hunden, den napper og bider rigtig meget. Øhm, en valg skal sove imellem 17 til 18 timer i døgnet, og øh, den skal faktisk øh, have noget alene tid. Og jeg tror for mange af jer, der sker det, at hunden, den bider og napper rigtig meget, fordi at den faktisk er kørt overload, den er faktisk træt. Så når I har trænet med jeres hund, altså gået tur og trænet, så vil jeg foreslå jer bagefter at lukke den om i et gitter eller et bur. I, må selv, I kan jo selv vælge, hvad I selv synes er bedst, men giv den noget alene tid der. Fordi I skal tænke på, at når I føler, at... Øh, når den bliver sådan overgivet, og sådan, og I prøver på at få den væk, så bliver den faktisk meget værre, fordi I rører ved den. Har svært ved at ignorere den, fordi den har de der syle øh, tænder, som bare sidder i ens hud, og det gør rigtig ondt. Og jeg kan godt forstå, at det kan være svært at ignorere. Men i det, du rører dig og gør ting, så forværrer du det faktisk, fordi den ved faktisk ikke selv, at den gør noget forkert. Den ser det faktisk bare som en leg. Så når du øh, har lavet nogle ting og lavet nogle øvelser og trænet den, det er også der, hvor du rører din valg det er også, når du træner den. Fordi så vil den ikke bide på samme måde, fordi du kører det ind sådan i træningen samtidig med. Og når den kommer ind bag gitteret, så får den faktisk, eller uret, så får den noget fred. Fordi hver gang du er i bevægelse, øh, skal ud og tisse, eller lige have en kop kaffe, eller have noget frokost, eller ud med skraldespand eller noget, så vækker du faktisk kunden, Og så vil den rejse og følge efter dig. Men det, du giver den noget plads at sige, om her skal du være, så skal den ikke holde lige så meget øje med dig, så du træner faktisk også alene hjemme. Og det er ikke synd for valgten. Det er mere synd, at du egentlig janger rundt med den og siger, lad nu være med det, hold nu op med det. At det egentlig bliver en nej-hund, fordi at, så, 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 så skruer man sig lidt op, fordi man bliver faktisk halvirritabelt. Når man lige går i over gulvet, så hænger den fast i dit bukserben. Så for at du ikke putter alt muligt negativt i din hund, og I egentlig også har det rart sammen, så er det en rigtig god idé at give den noget alene tid. Det er ikke synd for den. Den vil faktisk komme til at elske og nyde det. Men den ved ikke bedre, fordi det er en valg. Og det er jeg, der egentlig sætter retningslinjerne, hvordan tingene skal se ud. Og hvis I ikke gør noget, så vil den hele tiden løbe efter og bide. Fordi det, er det den har lavet sammen med sine andre søskende, og måske gjort det også ved sin mor. Og de er også temmelig hårde ved deres mor. Så der er tit der, når de er seks uger, så skal moren også have noget alene tid, fordi det er hårdt at være sammen med valgene, der også bare bider og hiver i hende. Og det er det, de gør. Og øhm, husk at have, at når I putter den ind, og den har alene tid, så giv den rigeligt med noget tyk i. Og det kan godt være, at den piver i starten, men så må I lukke øerne sætte jer hen og prøve at ignorere det, fordi den skal nok holde op. Og det er jo også en form for alene tid. Og man kan sige nu her i den her coronatid, hvor rigtig mange arbejder hjemme, så har den også brug for at lære alene tid. Den, den skal ikke være, i skal ikke være tilgængelig hele tiden, og i kan ikke være sammen med den hele tiden. Og jo mere i pulenuser og, og og gør alle de her ting, jo værre bliver det faktisk. Så prøv en gang at tænke over det. Jeg har prøvet ind i gæstebogen og dele under et opslag. Der har, jeg har prøvet at dele nogle flere videoer. Men, det, men, I kunne godt tænke jer nogle flere videoer med, hvad gør jeg, når hunden bider? Men det, nu har jeg ikke haft den helt store udfordring med min valpe, fordi vi gør faktisk det, som jeg lige har beskrevet, og så får vi ikke de samme problemer. Men i det, man får den her valp hjem, og man føler, at ah, den er så nuttet og sød, og man kun har den, og den er lidt tilbageholdende de første dage, men lige pludselig så finder man ud af det lille djævel med hår på, og så er det, at det sker. Og jeg vil sige, især jagthundene, Altså, de raser, de kan godt være lidt, lidt værre med det her med, med bideriet og være mere på. Men det handler altså ikke om, at du skal ud og køre den en masse træt og gøre noget. Lav noget mentalt med den. Tag den på forkant. Du skal ikke putte den ind bag gitteret, når du føler, at nej, nu skal den have time out. Du skal gøre det, inden det går galt. Du skal hele tiden, alt hvad du laver med dit mund, skal du være på forkant. Også når du træner med at røre den, fordi der er tit, når vi rører dem, og så napper de og bider. Men prøv at gøre det ud med træningen. Og der har jeg også lagt nogle videoer ind øh, af det her, med, hvor Henrik viser, hvordan man rører ved hunden, samtidig med, at du giver en god bid, så den ikke får lyst til at bide i dig. Øh, det er faktisk løsningen. Jeg kan lave 20 videoer, og så vil det være, være det samme, jeg viser hele tiden. Og, og jeg kan godt se, at det er et stort emne, og det er ret irriterende, men det er en fase, I skal igennem. Sådan er det at få en valg. Så sørg for at fjerne sko og sådan nogle ting fordi den vil gå efter de der, sådan nogle ting. Og husk at lade være med at lave de her driftleje på dem, fordi så forværrer I bare situationen. Du må gerne lege med legetøjet selv, men den rusker den og bliver for vild med det, og kører den overload med det. Så til sidst, så gider den ikke legetøjet, så synes den, det er sjovere at gøre det med jer. Og det virker jo med jer, fordi I bevæger jer. Og i går, så får de faktisk rigtig meget lyst til at bide i jer. Så jeg håber, at den her video, den, den kan hjælpe jer lidt, og I kan tænke lidt over det, at I hele tiden skal arbejde på at være på forkant. I skal ikke gøre det. I skal arbejde for situationen. I skal ikke arbejde i situationen. Så det håber, at I kan forstå. Ha' det rigtig godt derude. Hej.